Jamen, velkommen endnu en gang i studiet. Efter den her sjov intro. Ja, velkommen til mig og Jonas' gode podcast her. Ja, vi har begge to simpelthen glædet os til i dag. Har vi ikke det, Jonas? I den grad. Vi har jo fået en gæst i studiet. Ja, vores allerførste levende gæst, faktisk. Så. Jamen, tak for det. Tak for det. Velbekomme, Benjamin. Vil du introducere dig selv? Ja, selvfølgelig. Jeg hedder Benjamin, og jeg er 22 år gammel. Og bor her i Odense. Hvorfor ser du her i dag? Jamen, I slidede jo i min DM jo. Og så hørte jeg ikke havde noget interessant at sige. Så nu må vi se, om jeg kan gøre det jo. Ja, det må vi se. Jamen, det skal jo simpelthen stå i sportens tegn. Det var fordi du har en karriere som fodboldspiller nede i Kataminde. På diverse hold, lad os sige det på den måde. Og du kan da starte med at fortælle om, hvad det gik ud på i sin tid. Jamen altså, jeg startede jo faktisk allerførst i Langeskov faktisk, for det ikke skal være løgn. Da jeg var 3 år, tror jeg. Og så flyttede vi, min familie og jeg, vi flyttede til Kataminde. Og så startede jeg der jeg var i 0. klasse, 6-7 år, tror jeg. Så spillede jeg der, indtil jeg var 16. Så holdt jeg lige 2 års pause, og så startede jeg i en lille klub inde i Odense. Så sikke en oplevelse. Og nu spiller jeg så CFM jo. Så det er ikke klasse. Så det er faktisk... det er ølbold, jo. Ja, det er det. Altså, det er værre end Old Boys. Altså, vi er helt nede i den mindste division i Danmark. Jeg tror, vi ville tage til Old Boys også. Old Boys. Jamen, vi har så sådan noget, hvad er det? Ulsted? Var ikke det, vi snakker om? Ja, vi må arrangere en kamp med Ulsted, det må vi. Ja, vi skal... Hvad hedder Michael Simonsen? Ham skal vi lige have skrevet til, eller hvad han hedder? Michael Hvide, eller hvad er det? Nej, ham træneren. Træneren? Michael et eller andet. Simonsen, tror jeg, han hedder. Ja, det tror jeg, han hedder. Så skal vi huske, at der er Kasper Beyer og smøger hver gang. Ja, så der er faktisk ikke så mange af, men der er rigtig mange øl. Ja. Ja, man skal i hvert fald bare nogle kalorier også, kan man sige. Jo. Men det gør vi heller ikke. Ja, det gør vi heller ikke. Vi går i kalorieoverskud. I er simpelthen det, I kalder kaloriemætte. Fuldstændig. Jamen, der går. Vi plejer altid lige at løbe 2 omgange rundt om banen der, så nogen skal jo selvfølgelig hjørner. For vi giver ikke løbe så langt, jo. Så har vi altid et par stykker, der starter med at sige, om vi ikke skal ind og have nogle øl allerede. Og så vi spiller lige lidt. Og er det inde på Vigus i Trøjle? Eller? Nej, det er inde i omklædningsrum. Der kommer vores formand altid med sin Pup Maxi, og så, det er ude på landet jo, så kommer han med sin Pup Maxi, så står der en rambajer bagpå, og så er der en lavkage, så... Jeg tænker bare med det samme polle for snæve på en måde, jamen, det er helt perfekt. Ja, det er i stedet for en kabelrulle, så er det bare sådan 24 stykker øl, det er, så man kører det med. Det er fantastisk. Man er ude og brænde en masse kalorier på fodboldbanen, og så skal man ind og drikke en bajer for at tage kalorierne på igen. Så der fandme formål, kan man sige. Det var derfor, vi ikke bliver bedre. Ja, I kan ikke løbe hurtigere. Jeg har så meget øl i maven. Det er bare ligesom ved skib. Ølklubben. Ølklubben. Ja, ølklubben. Ølklubben. Det må den næsten være. Altså. Så. Kan du huske, at vi lavede øldringen for mange år? Nej. Nej, det var mig og Morten, der gjorde det. Det var ikke mig, det var dig og Morten, ja. Det er rigtigt. Det gjorde vi. Så. Ej, det er kraftigt sjovt. Men, det er sgu mærket, Benjamin. Ja, så, det er sjovt. Men nu er du jo så i CFM jo. Ja. Det er altså ikke... det er altså ikke Superligaen. Nej, det er det godt nok ikke. Langt fra da. Og vi spiller heller ikke lige stand. Hvordan kunne det gå så galt? Ja, men altså, man kan sige jo, at... det ved jeg jo egentlig heller ikke. Altså, jeg spiller jo ind i Odense. Ind i noget, der hedder BK 2020. Super fedt. Og forholdsvis også højt niveau. Skjoldsparken, ja? Ja, det tidligere Skjoldsparken, ja, lige præcis. Jo. Ja, det var vildt hold. Ja. Jeg kom ind der, fordi min unge, han har spillet der i mange år. Og så tog jeg egentlig med, fordi jeg boede 1,5-2 kilometer væk, så tænkte jeg, at jeg ville gerne starte til fodbold igen, og så blev det den. Super fedt faktisk. Rigtig fedt miljø også. Super gode gutter. Men er det ikke Danmarks voldeligste hold? Jo, jeg tror, det er tæt på. Fordi at jeg hørte, at de bliver ved med at få gult og rødt kort, og de overfalder dommeren og alt muligt. Ja, nej, altså jo. Altså det er i hvert fald... Altså, det er, de gav en skaller til dommeren den ene gang. Det er mange år siden, de gav en skalle til dommeren, tror jeg. Men jo, altså altså nu skal vi nok heller ikke komme for meget ind på det, men altså det er faktisk det er gode gutter, men jeg er glad for, at jeg spiller med dem og ikke mod dem. Så meget kan vi jo sige. Ja, fordi det plejede tit at så få nogle aflysningskampe, fordi der ikke var nogen, der turde spille. Ja, der var jo for et par sæsoner siden, inden jeg spillede der hørte jeg et eller andet med, at de cirka havde en 12-13 kampe i sæsonen, og de spillede kun 8 eller sådan noget, fordi... nej, altså, de spillede kun 5, fordi der var 8 hold, der trak sig eller sådan noget, fordi de havde ikke spillet. Ej, det var helt vildt, det der.
Altså, jeg tænker straks i forhold til den der dokumentar med Ulsted, at det var Danmarks værste hold. Ja. Så kunne man lave en dokumentar over for TV2, at Danmarks voldeligste hold, som netop er det, som du repræsenterer på måde, kan man sige, ikke? Ja, det var... Det er fedt. TV2 Fyn, de ligger lige hernede. Vi kunne bare cykle over til dem og spørge dem. Jamen, det var en meget sjov kontrast faktisk at spille der, fordi at når jeg kom fra kampen var fløjt i gang til kampen sluttede, der var fuld tænding på, og der blev råbt og skreget, som jeg ved ikke hvad. Men efter kampen, der stod både vores hold og modstanders hold, vi stod og snakkede fint og sådan noget, så der var faktisk aldrig noget bagefter. Nej, okay. Og aldrig noget til træning eller noget. Der var kun ham, der havde det brækket ben, det og dislokerede skulder og sådan noget, som der røg på hospitalet under kampen. Ja, der har været nogle fatale tacklinger der. Og det er måske primært dommeren, eller... Det var der ham, der ikke gad at spille med. Ja, lige præcis. Han fik lov at slippe. Men det var faktisk en fed tid. Det synes jeg. Og så var det jo så sådan, at vi spillede C2 på det tidspunkt, da jeg startede. Var der i 2,5 sæson, tror jeg. Og første sæson, der lå vi i midten af puljen, og anden sæson, der rykkede vi så op. Og spillede C1 der. Men og så blev det bare sådan lidt... Altså, jeg kunne godt... jeg startede også inden hver kamp og sådan noget der, og kunne godt spille med og sådan noget, men jeg synes bare, det blev lidt for seriøst i forhold til, hvad det var, jeg ville. Og så var det jo så, at dem jeg spillede med tilbage i Kataminde, nogle af dem, de spillede så på det hold ude i Dristrup, hedder det. Og så spurgte de, om jeg ikke ville prøve at komme med, så tænkte jeg, så prøvede jeg en træning, og så har jeg bare holdt vel i siden. Ja. Så jeg synes, det er langt sjovere, også fordi, at nogen kan spille fodbold, andre kan ikke, slet ikke endda, og nogenlunde. Men der er plads til alle, og det synes jeg er sjovt. Så du bruger altså, der er egentlig ikke rigtigt om mentalitet og seriøsitet og sådan noget? Jo, altså det gør jeg egentlig, men jeg tror også, det ligger i det der med, at altså enten eller. Fordi at det er ikke en kombination af begge dele, men sådan enten så hygger vi, eller så skal vi prøve at vinde. Ja, lige præcis, og det var jo sådan i BK 2020, der var det jo sådan, at altså det gamle Skjoldsparken der var det jo sådan, at vi spillede jo i sådan en tilpas liga, som gjorde, at man skulle være seriøs, men man fik ikke noget for det. Altså man måtte ikke drikke før kamp, altså ikke på dagen selvfølgelig, men heller ikke dagen før, og man skulle selvfølgelig møde til tiden, og alle de der ting. Så det var meget seriøst, faktisk. Og de gjorde rigtig meget, og det lykkedes jo også at rykke op. Nu ved jeg så ikke om, jeg tror faktisk, at de skal spille et nedrykningsspil igen til 2, men de plejer at ligge omkring 2 stykker, som faktisk er forholdsvis fint niveau. Men man lagde bare, det var kamp 1 gang om ugen, og træning 2 gange om ugen, så man trænede jo fast 3 gange om ugen, ikke? Og brugte meget tid på det. Og man var også nødt til at sige nej til ting om fredagen, fordi man skulle spille om lørdagen. For ellers så spillede du ikke næste kamp. Så det var sådan noget med, at de var meget seriøse omkring, der havde meget høje forventninger. De var virkelig også, altså siden jeg startede derude, der havde de jo faktisk kun 1 hold. Og nu tror jeg faktisk, de har 3 eller 4 hold. Så alene, altså de er jo... men det er også fordi, det er jo en multikulturel klub, er det jo blevet. Det er jo... vi havde da jeg startede, der var der en træner, der hed Hadi. Det var da jeg startede, der var der jo kun det ene hold. Og så kom han lidt mere ind i bestyrelsen og var der i stedet for. Og så fik vi en ny træner ude for Fugue, ude i Vollsmose, som hedder Abdi. Super nice. Har også spillet faktisk tidligere på forholdsvis højt niveau, men er skadet, så han træner bare. Han havde det her formål med, at der skulle ikke være forskel, selvom at han har haft rigtig god succes ude i Fugue, faktisk, i forhold til det her med, at det er jo et tabu i forhold til, når man siger Vollsmose og you name it, ikke? Men at han fik rigtig høj succes der, og gjort en masse frivillige arbejde og sådan noget, så ville han gerne prøve, så han kunne hjælpe vores hold med at kunne gøre det samme. Og man kan jo sige, nu er der jo 3 eller 4 hold derude, ikke? Blandet med danskere i mig, for eksempel, og der har også været nogle andre, altså Lukas og så videre, og så har der været Bosnien og Tyrkiet, folk fra Tyrkiet og Irak, tror jeg også, og Somalia og sådan noget, så en masse forskellige kulturer, hvor der var, at det var egentlig formålet med at bygge en klub op, der var meget multikulturel. Så det ikke var en dansk klub, men heller ikke en somalisk klub. Nej. Men at man blandede identiteterne, og se, hvor meget det kunne give. Jamen, er der sådan rent personligt, har det så udviklet dig rigtig meget? Jamen altså, det synes jeg. Altså,
jeg tænker i forhold til, også, at man bliver mere et dannet menneske ved at være så multikulturelt som muligt, kan man sige, ikke? Jo. Enig. Du har jo flere vinkler på, præcis, jo, ikke? Præcis. Altså. Og jeg tænker, jamen, har det dannet dig som menneske at være igennem de her klubber, kan man sige? Jamen altså 100%, altså der var jo, altså det er jo klart, ikke, og hvis man kommer for en herre fra Danmark-familie, ikke også, som ikke kører ud i Vollsmose Torv til daglig, ikke, kan man sige, ikke, så er det sådan lidt... Som de ikke tør i forvejen alligevel, jo. Jamen, og det er jo det, ikke, og det er jo faktisk ret frygteligt, at der er mange, der ikke tør det, kan man sige, fordi at, man kan sige, det er jo, nu kender jeg jo så faktisk efterhånden en del, jo, der bor derude, og det er jo en meget lille del af Vollsmose, der er Vollsmose, altså det kendetegn Vollsmose, hvor jeg ved ikke, om der er en 7-8 parker derude, eller sådan noget. Og størstedelen af dem, det er jo normale mennesker. Også multikulturelle faktisk, jo. Altså med forskellige baggrunde og sådan noget, og danskere, og folk fra Østen, og you name it. Så jo, altså, jeg synes, det har dannet mig meget. Man kan sige, nu har jeg fået en masse venner, som også er multikulturelle, ikke? Men også bare generelt på banen, fordi de har jo en helt anden mentalitet, kan man sige. Ja, fordi de er jo ikke så slemme, som at folk de siger jo, fordi at jeg kan da også, nu hvor du også snakker omkring KB og sådan noget, der jeg gør, jo. Så kan jeg da huske, at det helt store idol fra skolefodboldens tid, det er den gang, hvor jeg stadigvæk gik på Kataminde skole, jo. Ja, det var Hattie, jo. Det var Bomberen fra Bagdad, ja, det var det, kan jeg godt huske, ja. Ja, men det var autografer i skolegården, jo. Ja, men det var det stak hele af. Ja. Spillede i parken, jo. Ja, vi kom i parken. Ja. Det. I skolefodbold, det var vildt. Ja, og ind og se Kato og til opvarmning der. Var der det? Ja, det var der. Vi gik i anden eller sådan noget, så det kan jeg tredje. Det sgu ikke. Jeg kan i hvert fald bare huske, at vi tabte, men alligevel. Ja, vi tabte 3-0, det kan jeg huske. Det var stadig med, at der var betalt busser. Det var Ekstrabladet, der sponsorerede meget, det kan man. I hvert fald skolefodbold, kan jeg huske. Ja. Men det var da også, fordi det var finalen jo, i skolefodbold. Ja. Så vi fik jo faktisk sølvmedaljen. Ja. Fordi vi kom jo ind i parken, og hvad var der? Der var, jamen, jeg tror, det var noget med, at der var til 5.000 mennesker, eller sådan noget på det event der. Ja, men jeg tror ikke, vi blev så mange. Det kan godt være, jeg tror faktisk, vi var oppe omkring 3-4 stykker, eller sådan noget. Var du med til den? Jeg var med til det, ja. Jeg tror, vi gik i 6. klasse, tror jeg. Jamen, så har jeg også gået i anden, jo. Det passer mange og jeg mener, hvis var det Christiansfeld, de spillede imod. Det var i hvert fald noget med Christian, kan jeg huske. Kan skulle spille med dengang i parken. Jamen, det kan godt være. Ja, det kan jeg sgu ikke huske. Men ja, der tabte vi jo 3-0. Det var lidt ærgerligt, men det var en vild tur. Men ja, der kan man jo bare se, og der var det jo Hattie, jo. Det var Hattie, der var stjernen. Ja, og det var vildt nok, ikke? Og det var en lidt anden tid også. Man har jo for mange folk ud af Kataminde Boldklubber. Det har man. Altså her er det nyeste, ikke? Også, jo. Ja, men også her er det nyeste, ikke? Oliver Christensen, ikke? Griben. Ja, Griben for Kataminde, jo. Griben. Gode gamle, jo. Hun kender det desværre ikke. Altså, jeg har ikke en største for fodbold, så... Og jeg er bare rolig. Altså, jeg ender heller ikke en ski om nogen som helst former for sport, andet end motorsport. Hvis det ikke var fordi, at det tilfældigvis var vores eks-stedbror. Kan du huske det? Ja, mors ekskærestes søn. Ja. Hvad man kalder det. Ja. Men men man kan sige BK, eller hvad hedder det, KB, det var en forholdsvis stor klub, ikke? Og de har jo, jeg tror, det er det stadig tredje største stævne i Danmark. BK, hedder det ikke KB? Jo, men det var meget så forkert. Jo, men altså, de har jo det tredje største stævne i Danmark, jo det der KB Cup, ikke? Ja. Jeg kan huske, at Richard Møller, jeg så ham en gang til det der KB. Ja. For mange år siden. Ja, men han kom jo forholdsvis tit... Kom han ikke hvert år og holdt åbningstalen for KB Cup? Jo. Han boede også på Hinsholmvej eller sådan noget, mente jeg. Ja, nede i Kataminde, det foran Nordstranden. Ja, Villaen, ikke? Ja. Hvornår var det, han døde? Det var... Jamen, er det ikke 5 år siden eller sådan noget? Jeg kan lige hurtigt google det. Det er forholdsvis for nylig. Jeg tror, det er 5 års tid siden, eller sådan noget, han døde. Det er sgu da ellers der grund til, at vi har inviteret dig ind, fordi det er sgu da dig, der er leksikon. Det var første fakta, jeg slår fejl allerede. Det er klasse. Ej, og vi er jo ikke engang 10 minutter inden, altså hvad fuck sker der? Vi er ikke 14 minutter inden. Nå, okay, så blev du lige rigtig. Det er din troværdighed holdt i 14 minutter. Ja. Hvad er der ellers andet halvspændende, du kan fortælle om? Altså, vi kan jo lige fortsætte på det der, men altså i forhold til det med dannelse og sådan noget, men udover det, kan man sige, så gav det mig faktisk sindssygt meget. Jeg har jo altid været, kan man sige, i forhold til årrækker. Han døde for 8 år siden. Er det 8 år siden? Ja. Okay. Så det var tæt på. Så. Ja, okay, ja. Nå, men snak videre. Men jo, altså, jeg blev faktisk en markant bedre fodboldspiller af det. Og det er jo også fordi, de har en helt anden,
Mentalitet. Ja, mentalitet, ja, lige præcis på banen, ikke? Altså, de er jo generelt mere aggressive på banen. Og sådan en type har jeg jo aldrig været. Altid været sådan lidt sky, kan man sige. Det blev jeg jo ikke, kan man sige, på det hold. Altså, i den første sæson, der stod jeg nede på højre bakke, ikke? Og som den eneste, der ikke sagde noget, mens at både målmanden og de andre 9 markspillere, de stod op i dommerens ansigt, ikke? Der stod jeg nede på bakken og pillede tommelfinger, ikke? Fordi jeg turde sgu ikke sige noget. Men jo, altså, også fordi så mødte man jo om til daglig, og man begyndte jo at gå mere til den, og man kan så sige, nu spiller vi, vi skal så faktisk spille Serie 4 nu jo. Fordi der var ikke hold nok i Serie 5 jo, og i Serie 4 og 5, der er det så ringe, man selv må vælge, hvad for en række man vil spille i. så okay. Så du er avanceret nu, kan man sige, ikke? Jo, ja. Lige præcis. Men jeg altså... Gå efter guld, men ja, præcis. Så er det C1, du spiller på. Hvis du selvfølgelig sikkert så langt, det må til lige, skal man sige. Ja, det gider jeg faktisk. Jeg gider faktisk ikke engang, hvis det skal være det. Altså, som sagt, altså det skal være enten eller. Altså man skal enten lægge rigtig mange kræfter i det, og så få noget ud af det. Ja. Også økonomisk, kan man sige. Hvis man kan det. Og ellers så skal man hygge sig med det. Men du har ikke nogen økonomiske ambitioner med det, kan man sige. Det er bare ren skær hygge, så at sige. Jamen, ikke længere. Ikke længere. Ikke længere? Nej. Altså, og det havde du måske på et tidspunkt, eller? Ja, altså, jeg var forholdsvis dygtig, kan man sige. Altså, man sammenligner altid med ens egen overgang, kan man sige. Og fra jeg startede helt ned, da jeg var 3 år, til jeg var omkring 9-10 år, der var jeg forholdsvis god i forhold til min overgang. Altså ikke forholdsvis bedre end de bedste, men lå blandt de bedste på min overgang. Ja. Og så begyndte man jo at spille PlayStation og spise chips, ikke? Og så blev man 13-14 år, og så kunne man godt lide piger lige pludselig, ikke? Og sådan noget. Så ja. Så gik man over til lidt andet end en lægerbold. Ja, så ville man sgu ellers sidde og spille med drengene, selvom man, og så blev fodbold sådan lidt en sekundær ting. Men, og hellere have læger på pikken i stedet for. Ja, det var godt. Ja. Var det så primært FIFA, eller var der andre? Jeg kan huske, du snakkede rigtig meget om Call of Duty dengang, da lærte Nikolaj kende. Hvad var det, I kaldte det? Var det KD? Det er den der... Kill Death Ratio. Præcis, ja. Og det der, hvor gik du ekstremt meget op i, kan jeg huske. Ja, det er rigtigt. Jeg kan huske nogle gange til Spilsport, der nævnte, jeg har fået det der KD. Og jeg var bare pisse del af. Altså, Nikolaj er sådan en type, der kun spiller offline med sig selv, jo, ikke? Så er der andre, der prøver at socialisere sig lidt en smule. Men de her andre gamere, der har de headsets på, og så du bare banner sindssygt meget ind i mikrofonen, fordi de bliver skudt på de mest sindssyge måde. Jeg kunne forestille mig. Det er jo faktisk en ret aggressiv verden, det der gamer-lort. Præcis, ja, altså, der er rigtig mange, der bliver sure over sådan marginale småting. Altså. Og så skal man prøve at se, altså det der streaming og Twitch og sådan noget, der er begyndt at blive populært sidste mange år, ikke? Altså de der små drenge på en 10-11 år, som spiller Counter-Strike og Fortnite og sådan noget, ikke? Ja. Man tænker, shit. Altså. Men det er også bare canceligt. Altså, det er vanvittigt jo. Men der er jo faktisk folk nede i den alder, der tjener penge på det. Ja, og det er fucking mærkeligt. Og så råbe og skrige, og så tjene penge på det samtidig. Jo, men altså, det er jo hvad folk mener. Jeg kan tydeligt huske, hvordan at, apropos e-sport, så kan jeg tydeligt huske, hvordan at du var hver gang, når du spillede FIFA. Og det var sindssygt jo. Han har smaget så meget lort, du aner det ikke, mand. Jamen, det... Så det bare smager op over det. Og... Sådan en reference til, det du lavede dengang, der var en FIFA-video på et tidspunkt, hvor du sagde, velkommen til FIFA-episode 582. Ja. Og så tabte du hele tiden, og så lavede du sådan nogle små skætte sådan undervejs i videoen, hvor der var, du gik ud i badet, og du græd, og du smadrede din controller, og alle mulige ting, kan man sige. Det er måske hvor tror du, jeg har fået inspirationen fra? Ja, det karakteriserer det almindelige. Men jeg ved ikke, om det nogensinde er blevet offentliggjort. Men Nikolaj, han laver faktisk en homo-video der på YouTube, hvor det er, er det dig, er det Jonas, du spiller mod? Nej, jeg spiller ikke fodbold. Nej, men hvem var det, du spillede i en FIFA-kamp mod, du ville optage? Nå, det var Nicky. Var det ikke det? Nej, altså du spillede online mod en af dine venner. Slunde. Var det ham? Ja. Du spillede en FIFA-kamp med. Jeg ved så ikke, om det er nogensinde blevet offentliggjort, men Nikolaj, han er jo skrald til FIFA, ikke? og det vil jeg gerne erkende, det har jeg altid været. Og ham med Slinde, det var en, jeg gik i klasse med. Lasse der, han... Nej, det var hans fætter. Var det Mathias, du spillede med? Har det alligevel været det? Ja, det var det. Nå. Jamen, de tog så en FIFA-kamp, ikke? Det var nummer 2 FIFA-kamp. Første FIFA-kamp, der fuldstændig smagede jeg ham. Mærkeligt nok 4-1 eller 5-1 eller et eller andet. Nej, men så var det ikke ham. Nej, det var det nemlig ikke, fordi at lige pludselig under kampen, så begyndte han bare at være fucking god til at spille FIFA.
bare lige midt i det hele. Jamen, det kan godt være, det så var ham alligevel, fordi... Ved du hvad, er der en anden, der spiller? Nej. Ja, det er rigtigt. Jamen, så var det ham, fordi så Nikolaj, han får lige pludselig tæv, ikke? Og midt ud af ingenting. Ja. Og så tænker man, okay, så ved man jo godt, så det er jo ikke, fordi du har fået en åbenbaring bag skærmen, så er det, fordi du har givet controlleren videre. Nej, det er ikke, fordi du har fået en ekstra tommelfinger eller et eller andet lort, mand. Så gik ind under halvlejen, så gik jeg så ind til Benjamin. Nej, det var næste kamp. Du havde filmen færdig. Ja, det? Ja, og så vil du lave en episode 2 eller sådan noget. Og så vil han have en rematch. Så kom han ind til mig og siger, vil du ikke lige overtage? Så vandt jeg 7-0. og Nicolaj, han sad med headsetet på og snakkede med Mathias, mens jeg sad og spillede. Ja. Det var sådan, godt mål. Og så sad jeg bagved og jublede. Så kunne han kraftedeme lære det. Var det fedt. Prøv at man skal snyde en snyder. Det skal man. Det er klasse lavet, synes jeg. Du skal trolle en troll. Jamen prøv at tænke på, at du er foran, ikke, og ender måske med at muligvis at tage den første, jeg kan ikke huske det. Og så anden kamp, der går du ind og laver det vildeste og vinder 7-0. Det er fandme sjovt. Ej, det er faktisk virkelig sjovt. Hold kæft, det er sjovt. Ved du hvad, det kan jeg faktisk godt huske. Det var fandme i orden. Det var virkelig fedt. Ja. Men jo, jeg beklager, men den der FIFA-sketch-parodi, som Jonas han snakkede om, den er jo baseret på dig jo. Om den er real nok jo. Jamen, har du grædt i badet efter at tabt en kamp? Nej, jeg vil faktisk sige... Ikke været med indrømme i hvert fald. Nej, vi kan godt lige prøve at tage den faktisk, fordi... Du har grædt nogle gange. Det har du det? Ja, det har jeg. Han har været meget dedikeret, altså. Helt i starten, ikke godt? Det er lidt mærkeligt, ikke godt? Selvom at jeg hader fodbold, og FIFA i dag i hvert fald. Der er den gang, da det hed FIFA 08 og 09 og sådan noget der. Ja, der grindede du. Der spillede jeg det fucking meget, fordi der var det lige pludselig FIFA-career, hvor man kan lave sin egen mand. Og jeg kunne aldrig finde ud af det, så jeg lignede altid sådan en mongol der, med min figur der. Men så kunne man så avancere i sin karriere, og så spille ene mand på den bane der. Ja, så kunne du få lov. 99-0 og alt muligt. For det FIFA-kamp der. Det var meget sjovt, ikke? Fordi vi kan lige prøve at tage den i forhold til det her FIFA, fordi at, jeg har faktisk aldrig grædt i badet, men jeg har tit været fucking sur, altså virkelig dagligt. Altså, jeg har prøvet at det værste ved FIFA. Altså, vi kender alle sammen Morten. Han hvad hedder det? Ham skal vi jo have som gæst næste gang. Ja, han er næste episodes gæst, ja. Han er en vild type, vil jeg sige, fordi han har jo aldrig spillet FIFA. Nej. Og så vi er sammen en aften der, og jeg sidder og spiller FIFA og råber og skriger, som jeg plejer. Og så Morten, han bliver sådan, altså virkelig utilpas, jo, ikke? Ja. Fordi han sidder og glad og spiller Counter-Strike, eller hvad hedder det, Call of Duty, ikke? Og jeg sidder og råber og skriger ved siden af, det er jo ikke sådan noget sjovt. Så siger Morten, vil du prøve? Ja, fordi han vil jo så bevise over for mig, at aggressioner, det fandtes ikke i det spil der, fordi det var lige okay. Ja. Men så for kontekst. Manden er næsten 2 meter høj. Han er enorm jo. Han har altid vejet mellem 100 til 120 kilo. Ja. Altid noget af et brød. Ja. Og så, hvad hedder det, så får han den skide controller der, og han går ind i en kamp mod computeren, og han spiller på semi-pro eller sådan noget. Det er jo en elendig rangliste, han spiller mod. Jeg tror, han er efter 20 minutter at spille FIFA-minutter. Det er jo ikke mere end 3 minutter eller sådan noget. Der er han bagud 3-0. Så kigger han bare, altså han stoner fuldstændig. Altså, han pauser bare kampen op, og så vender han så lige 90 grader, bare kigger over på mig, rækker controlleren ud i luften og siger, tag den, inden jeg smadrer den. Og der fik han bekræftet, hvorfor jeg sidder og råber og siger, fordi der er virkelig ikke noget spil i verden. Altså, der kan pisse mere en af end FIFA. Og det er virkelig rigtigt. Og jeg må desværre erkende, at sådan er det. Fordi også når jeg har spillet FIFA de efterfølgende gange. Ja. Og man kan slet ikke have det. Nej, men det kan man ikke. Altså, og jeg synes ellers, at jeg er rimelig behersket mand, ikke? Jo. Altså, det er jo klart, når man spiller offline. Hey, røvhul. Det er, hvad det er jo. Men altså, ja. Jeg tror, sidste gang, at jeg ærligt grej over at spille, det var, da jeg var de der, det ved jeg ikke, 3-4 år gammel, og så begyndte jeg at spille FIFA, så kunne jeg også græde igen. Jo, men altså, Fordi der er ikke noget mere vredt, end at se en mand bare komme flyvende igennem en hel fodboldbane, og der er ikke nogen, der kan få ram på ham, eller takle ham, og han løber igennem 11 mand, så mega urealistisk, og score et mål. Og det ved jeg, det er det, jeg er mester til at gøre imod dig i hvert fald. Ja. Og du bliver pisse irriteret hver gang.
Sådan, når vi starter fra midterlinjen af, og så er det mig, der har bolden, så kan jeg løbe direkte igennem hans felt, og så Benjamin, det kraftigt det her, jo. og så du har smadret 3 controllers, eller sådan noget. Jeg har så ikke engang sparket min dør af, faktisk. Inde på værelset. Men det var og du har smadret din reol, og... Ja, nej, jeg har ikke kontrollen i regionen. Men jamen, det var et vildt spil, ikke? Altså, skide FIFA, fordi... Altså, alle, der ikke spiller FIFA, de bekræfter i FIFA, det er lort. Ikke? Fordi de bliver så aggressive. Folk, der spiller FIFA, de bekræfter det bare endnu mere. Men det blev jo så sådan, at vi startede jo, fordi at vores far, han har jo altid gået i fodbold, ikke? Han købte jo FIFA også. 04 og sådan noget. Ja, 04, 5 og 6 og 7 og 8. Ja. Så stopper han ved 9, hvor han også spillede karriere, ikke? Ja. Og der overtog vi jo lidt der ved FIFA 08 og 09. Og du begyndte at stjæle mine memory cards. Ja, der begyndte at stjæle dine memory cards. God gammel PlayStation 2. Det har han aldrig været god til. Hver gang, når jeg har skulle opstille et eller andet, så stjæler han mine data, og så kører han videre derfra. Ja, det var god tid med PlayStation 2. Men så var det så sådan, at så kunne man så fortsatte jeg jo lidt længere med det skide FIFA der. Og så jeg har altid prøvet at snyde mig igennem, ikke? Fordi så i FIFA 12, der kom det, der hedder Ultimate Team. Det kom i FIFA 12, kan jeg huske. Og jeg kunne kraftigt mig aldrig finde ud af at skaffe coins til at købe kontrakter og forlænge med mine spillere. Og så jeg spurgte altid en energi i parallelklasse med i folkeskolen, der Simon, han var pissegod til det lort der. Og han havde det vildeste hold. Og sådan, kan du ikke lige hjælpe mig? Og sådan noget der. Du skal bare gøre sådan her, så endte jeg altid med, at jeg spillede, når man startede sådan en Ultimate Teamhold, så havde man 15 kampe med det hold der. Spillede jeg 15 kampe, skrottede min klub, slettede hele min klub, startede op igen. Virkelig sørgeligt. Og så i FIFA 17, der kom jo så det her lortekoncept, der hed Weekendliga, hvor de jo bare terroriserer ens hjerne fuldstændig, med at man skal spille 40 kampe hver eneste weekend. Altså, de tager igennem sådan et kvarter, ikke? Og man skal spille 40 kampe hver weekend. Og der begyndte jeg faktisk at ramme et forholdsvis højt niveau. Så du skal spille 10 reelle timer for at kunne klare alle dine 40 kampe, faktisk. Ja, og det er jo kun in-game jo. Ja, fordi så er der også alle de der halvleje og skigepauser. Og folk, der pauser, og så skal rage quit og sådan noget. Ja, og så skal man sover også jo. Altså, det er jo en weekend, hvor man også sover jo, ikke? Ja. Og lige pludselig, hvis der man så er vågen i 40 timer, så skal man bruge 10 timer straight på bare at sidde og spille de kampe. Det er jo sindssygt. Men jeg var virkelig god til det, og fik fast 3. højeste rang og 2. højeste rang, og så begyndte jeg at komme op på den højeste rang, og ramme top 100 en enkelt gang, og så var det så sådan, at man kunne spille, hvis man så havde fået en vis placering over en hel måned, så kunne man så spille kvalkampe til nogle udlandske turneringer og sådan noget. Og der lå jeg så på, jeg tror jeg lå 177 i verden eller sådan noget på den måned der. Eller sådan et eller andet. Og det var det, du peakede, eller? Ja, det var helt klart i de 4 uger i mit liv, jeg har peaket i FIFA, ikke? Men jeg fik jo så 176 eller sådan et eller andet 205 eller sådan et eller andet, det var top 250 eller sådan noget. Top 200 eller 250, der skulle spille det her. Og så skulle man så sidde og spille de her, så var der så 200 mennesker eller sådan noget, som FIFA så arrangerede i forhold til, så skulle man så spille gruppekampe og sådan noget mod hinanden. Hvis man så kom videre, så skulle man spille 7 kampe. Og hvis man gik videre med så var der så winner bracket og loser bracket, ikke? Så hvis man tabte en kamp, så kom man ned og spille mod nogen, der også tabte en enkelt kamp. Hvis man så gik videre 3-4, og så havde vundet 4 minimum, ikke? Så kom man så til det der i Singapore, hvor fanden det var henne i FIFA 17, ikke? Og jeg var 3-3. Manglede en enkelt kamp, så mødte jeg en tysk professionel, der hed Tim Lachter. Han spillede i Schalke fodboldklubben, altså det er et e-sporthold. Og tager så den kamp, der så gik 3-4 frem for 4-3. Så lossede jeg bare en af mine døre der. Den stod bare på klem, eller åben. Så lossede jeg bare der, så den røg i kraft med hængsel og alt muligt. Og så ikke nok med, at jeg kom bagud, og jeg var med metol og sådan noget. Jeg stod til at tabe kampen, ikke? Og så vidste jeg, at min mor, hun kom hjem om et kvarter fra arbejde, ikke? Og hvis hun havde set, at jeg havde losset min dør af, så var det der, så fuck Singapore, vil jeg lige se, ikke? Og jeg skulle ikke have losset min dør af. Så var det bare en kiste i stedet for, du kom. Det var en tur til Singapore, og en tur i kisten. Ja. Så jeg brugte kraftigt med samtlige mine pauser på at finde den der dør, og jeg stod op, og jeg prøvede at finde på hængsel og alt muligt. Og jeg begyndte at kampsvede og alt muligt mærkeligt. Og jeg tænkte, okay, der ligger en billet til Singapore herovre, ikke? Men altså, jeg står kraftigt med en dør. Det er jo helt åndssvagt. Og så lige til sidst, der får jeg fandme det der hængsel på, og så spiller jeg færdig, kom min mor ind ad døren. Jeg tager så, men jeg røg ikke i kisten til gengæld. Men jo, der gik jeg sindssygt meget op i det. Der var det. Men det var også, fordi man kunne se, der var et potentiale på det. Ja.
Det var ligesom det der tilbage fra fodbold, ikke? Altså der med, at man gav virkelig 100%, fordi der var et formål med det. Og det er jo nok derfor, at jeg aldrig rigtig har givet, du ved, de der ekstra procenter i fodbold. Ja. Det er jo fordi, der ligger jo ikke en sportskontrakt på den anden side. Nej. Fordi man når en vis alder, ikke? Men du har jo så også til gengæld været rimelig god inden for FIFA. Altså, som du selv siger, i det der top 200, og næsten har fået en billet til Singapore og sådan noget. Jeg kan da huske, at dit hadested i dag, Bilka, der var der en turnering, som du var med til, hvor du var ude af, du kom i top 16 eller sådan noget. Går du ikke? Top 8. Top 8? Ja. Hvad sluttede du på? Det var sådan et indviklet koncept, fordi det var inde i Bilka, der lavede de her turneringer, så der var rundt omkring i alle de der 17-18 Bilka, eller hvad det var. Der lavede de jo Danmarks turnering. Og så var det så sådan, at top 3 eller 6, eller hvad fanden det var, de mødte så de andre for de forskellige Bilkaer, man så havde meldt sig til. Og så var det så en samlet turnering, så jeg var jo ikke i top 16 eller top 8 i det hele. Det var så kun i den Bilka, ikke? Men ellers så, jeg har da lavet nogle momenter, hvor man tænker, okay, det var meget godt, jeg har for eksempel slået en, der hedder Shoppen ud, for eksempel. Det var en af de ret garvede spillere på det tidspunkt. Jeg tror, han lå nummer 6 eller 5 i Danmark på det tidspunkt. Det var der, hvor han lå højst også. Ham slog jeg ud af en HK FIFA-turnering nede i HK fagforeningen nede. Der lavede de også en turnering. Og så altså det vildeste oplevelse, det var jo, at jeg var med til Copenhagen Games i København. Kommer ret komfortabelt videre fra gruppen. Det var også noget, altså Copenhagen Games, det der, hvor mange af de bedste, de tager til. Fordi det er jo det, der er bedst præmier, og folk kom jo også fra Sverige og fra Norge, brugerne deroppe fra, og en enkelt fra Tyskland også, tror jeg. Og samlede også de bedste herhjemme, ikke? For eksempel August Rosenmeier, som har vundet 3 verdensmesterskaber, tror jeg. Han var også med. Og jeg var faktisk en del af et e-sporthold på det tidspunkt. Så vi tog derover sammen med holdet. Shout-out der, vi fik jo det betalt, ikke? Og så kommer I en gruppe, jeg tror med en svensk pro-spiller, og så mig selv, og så en, der også var ganske udmærket, men ikke var en del af pro, og så en unknown, man ikke vidste, hvem var. Kommer ret komfortabelt videre som del førsteplads, vinder mod de 2 andre, og spiller uafgjort mod ham, den svenske pro der. Går så videre for gruppen, og så i skide den første knockout-runde, der er det så sådan, der er det jo bare random generator der, eller hvad det hedder, ikke? Og vi står jo i teamet på mit hold, e-sporthold, der og kigger ud og siger, hvem fanden vil vi ikke møde her? Fordi man er jo ikke dum jo. Man vil jo gerne nå så langt som muligt, så hvis man kunne møde en eller anden heldig unknown igen, og have en mulighed for at gå videre, så var det jo endnu federe. Ja, sådan alle de dårligste, og hele vejen op i din rang op til finalen, ikke? Ja, selvfølgelig ikke, så man kunne komme så let til det som muligt, men stadigvæk, så ville det også være fedt at møde en af top-tierne, ikke? Og jeg lyver seriøst ikke. Første knockout-runde, der står jeg sammen med Mads der, som havde e-sportholdet der, og står ved at kigge ud, og mange af de unknown, de bliver så valgt ud. Mange af dem, man ikke kendte. Altså, man fik jo ikke at vide, om det var en unknown, men det ved man jo i communityet, hvem man ikke ved, hvem er, kan man sige, ikke? Så ham der mod ham der. Nå. Sådan en rising star. Ja, det eller hvad? Nej, men altså, os, der er en del af communityet og bruger meget tid på det, vi ved jo godt, hvem vi ikke ved, hvem er. Altså, vi ved jo, hvem der er de gode, og hvem vi ikke ved noget fra. Ja, okay. Så man vidste jo godt, okay, ham derovre vil jeg gerne møde, og ham der vil jeg gerne møde, ham der vil jeg ikke møde, ham der vil jeg ikke møde. Og så står jeg sammen med Mads der, og så kan vi bare se, at der bare ryger unknowns på unknowns på unknowns, der bare piker mod hinanden, ikke? Og en pro, der får en unknown, det er fint nok. Og jeg sagde bare, jeg vil ikke møde August Rosenmeier, altså, fordi der er jo tabt jo. Og det er seriøst sindssygt typisk. Så siger han, så mødte du ham kraftedeme. Så møder jeg ham kraftedeme. Så så nævner han mit navn op. Benjamin versus August Rosenmeier. Så står jeg bare og kigger ud i luften, ikke? Men alligevel så gik der sådan en sus igennem, fordi jeg tænkte, okay, fuck det hele. World champion. Ja, hvad så? Kør. Altså klart den største. Altså han er blevet sponsoreret af Red Bull, ikke? Og spillet i PSG's e-sporthold i Paris, ikke? Altså hvis der var nogen, du skulle blive slået ud af, så skulle det være ham. Heller det jo, end at ryge ud til non-known, ikke? Kan man sige. Eller ud til. Den har været ærgerlig. Så jeg synes faktisk, det var en kæmpe oplevelse, at vi kommer hen der, ikke? Og jeg sætter mig ned på min plads, jeg kommer med skide i bukserne samtidig. Så sætter jeg mig ned, og så han kommer sådan lidt flabet hen, ikke? Og han spillede for det der hedder #United engang. Jeg ved ikke, om I har hørt om det, det er sådan over i England. Der er sådan en FIFA-YouTuber, som har startet sådan et,
Hvem var den hed? Det kan jeg ikke huske, han har startet sådan et YouTube-hold der. Det siger mig ingenting. Nej, det blev sindssygt stort jo, fordi det var YouTuber, de har mange subscribers og sådan noget. Ikke? Så sætter han sig sådan ned med sin hashtag-dragt der. Og der hashtag Spencer, det var den hedder Spencer. Han står ikke nok med, at jeg lige giver hånd til August, og siger god kamp og sådan noget. Og jeg sidder og kraftigt med og ryster helt. Man kunne nærmest høre alle mekanismerne inden den control rasser løs. Jamen, jeg blev så nervøs, fordi jeg har været 16 og sådan noget. Jeg møder den, altså ham, man har set op til, og de spiller der i så mange år. Så, så giver jeg hånd til ham. Så opdager jeg først bagefter, at hashtag Ryan, som spiller på holdet også over i England, en forholdsvis stor YouTuber, han stod bagved, og ikke coach-ark i det, han jo ikke brug for, kan man sige vel, men bare var med for at se kampen. Så jeg vender mig yderligere om, så ser jeg hashtag Spencer, altså træneren, som er hovednavnet, ikke? Jeg tænker, okay, jeg tager også 3-0 i kampen. Jeg lukker det et mål ind på det, der hedder kick-off glitch, kalder man det. Ja. Lige fra start, ikke? Og fordi der har altid været en anden bug i spillet, med at lige så snart kampen går i gang, så er det nemmere at score fra start. Så skal du sådan score fra midten af, altså du når lige at give op, og så... Nej, det kan man dog ikke længere, men der har altid været noget, der hedder kick-off glitch. Og det er jo aldrig noget, de har været offentligt ude med, jo. Det vil de jo ikke kende, jo. Det er klart FIFA, men alle ved, at det har altid været nemmere at score lige fra start, end midt i en kamp. Og så scorer han så på et straffespark i overtiden i 45. minut der i overtiden, og så i 90. så ryger vi 3-0. Men en kæmpe oplevelse. Og vi fik en fed tur og sådan noget. Så jeg har haft mange gode stunder med det skide lort der. Og så er det bare gået ned ad bakke derfra. Så har det ikke været fuldstændig ned ad bakke. FIFA 18, det var også okay, og så FIFA 19, så spillede man, men man kan sige, jeg lagde heller ikke lige så mange timer i det. Altså, det var jo også sådan, i de 40 kampe der, det gjorde automatisk, at man var tvunget til at bruge tid på det. Ja. Du havde jo 10 timers effektiv professionel træning hver weekend. Ja, det havde vi jo. Kan man og sige. så spillede du jo også i hverdagen, når du kom hjem fra skole. Og så spillede jeg i hverdagen. Jeg spillede jo kraftigt med uafbrudt jo. Og så var det så sådan, i FIFA 18, der var der også 40 kampe, og i FIFA 19 og i 20, der skar det ned til heldigvis 30 kampe. Ja. Og så i FIFA 21, tror jeg, og så 22 og 23, der er det så kun 20 kampe. Men det spiller altså ikke... Men kan man ikke få karensweekender eller et eller andet, fordi at dedikere hver evig eneste fucking weekend af din 10 på at spille et fucking spil, bare for at blive i den liga, du er. Altså i form for legal, altså hvor man ikke, altså, eller hvad man siger, hvor det... Nej, men altså, hvis du ikke har lyst til at spille i den her weekend sådan en gang om måneden, eller andet, så bliver du ikke straffet for det. Nej, det kunne man godt. Altså, jeg kunne godt... Så det var bare fordi, du ikke havde andet at bruge dit liv på? Eller? Jo, det kan man... Det havde jeg da, men man kan sige, at det var jo sådan, at hvis det var, jeg ikke brugte de der 40 kampe, det er jo ligesom alle andre professionelle. Altså, hvis det er, at jeg skipper en torsdag, men min modstander, han træner om torsdagen, så har han jo et skridt foran. Ja. Så det var jo hele tiden den der competitive konkurrence. Og i og med, at FIFA, det er så random et spil i forvejen, der sker jo så mange ting, hvor man tænker, det kan jo ikke lade sig gøre. Så er man virkelig også nødt til at være procenter bedre end de andre, for at undgå de der random ting. Wayne Rooney, han har aldrig været så køn som i FIFA-spillene heller. Det er også urealistisk. Ja, han er pænere i FIFA. Specielt nu, når han er gået pension, holdt op en monster, han er blevet en mand. Så er det altid, at man falder af på den, kan man sige. Jo. Har du haft sådan nogle ordentlige sportsgrene, eller hvad? Altså, jeg tror, den sportsgren, jeg stadig vedligeholder, det er jo det er skydning, kan man sige. Men det er mere for hyggens skyld. Jeg har godt nok godt tænkt på de her konkurrenceskydninger, man har en gang med de forskellige steder. Men det er ikke noget, jeg sådan er gået ret op i. Men det er sjovt at have de her våben, og sjovt at kunne lave de her krydstier, som man siger, både med riflen og med pistolen også. Ja. Det er altid sjovt lige at skabe et par huller i et stykke papir. Jo. Ja, men jeg føler det også meget beroligende at komme ned og følge krudt af på en måde, kan man sige. Så hvis man har man skal abstrahere fra hverdagen, når stress, arbejde, hvad pokker man laver, kan man sige, så er det meget ret lige at komme ned og følge lidt krudt af, kan man sige. Det er altid meget fedt at have en beskæftigelse. Præcis, og jeg tænker også i forhold til dit din fodboldinteresse, at det er meget godt at abstrahere for hvis der var nogen på hjemmefronten, eller andre ting, der sådan presser dig på en måde, at du ligesom kunne slå hjernen fra, og bare fokusere på det sjov her, som man forstår sjovt. Altså. Og det er jo en blanding af, ikke, jeg aldrig føler sådan abstraheret for noget, dog ikke, men det er der jo sikkert mange, der gør. Ja. Men det er jo bare, det var altid bare fedt jo. Ja. Kan man sige, uanset om man var 4 år, eller også selv nu, hvor jeg også selv stadig spiller fodbold. Ja. Bare det med at komme ud, og man har det pisse sjovt. Og
Så frem for bare at ligge hjemme på sofaen hver eneste aften, ikke? Så 2 gange om ugen, tirsdag og torsdag, der tager man ud og spiller fodbold, og møder drengene og får nogle øl og så videre, ikke? Altså, man kan sige, at vi snakkede sidste gang omkring, vi har den her fælles interesse for film, kan man sige, ikke? Vi stadig vedligeholder sådan nogen, kan man sige. Vi lige holder det i hvert fald mere end dengang, da jeg spillede fodbold. Ja. Jamen, du har, apropos med interesse for fodbold, kan man sige, og Nikolaj, han har også haft mange interesser gennem tiden på en måde, kan man sige. Og jeg har haft rigtig mange sportsgrene. Og jeg kan huske på et tidspunkt, at jeg begyndte sådan at se sådan en struktur i hans interesse, hvornår at den peakede, og så hvor den begynder bare at dale sindssygt meget. Og vi havde sådan en fælles kammerat på et tidspunkt, hvor jeg sagde, jamen, det er jo sådan en 3-måneders regel, det her, kan man sige. Så efter 3 måneder, så begynder interessen så at dale. Ja, sportens JBK, nyt. Så var det fodbold, så var det kirke med kristendom, og så var det kampsport. Altså, den kørte bare... Nicolai har også gået til skydning, jo. Ja, har du det? Ja. Jeg meldte mig til en turnering første gang, og så fik jeg førstepladsen, og så gav jeg ikke med. Jeg skød 196 ud af 200 i børnedivisionen. Hold nu op. Og så gav jeg ikke med. Så var det. Og Nicolai, han er sådan en klap. Han havde jo været den sorte dragt i karate, det brune bælte og 2 hvide streger. Han manglede 1 år for at få det sorte bælte, så stopper han. Ja. Han manglede 1 eller 2 gradueringer på et halvår. Er det ikke 1 graduering per halvår? Jo. Ja, han manglede 1 år, eller sådan noget. Så jamen, stopper han. Så når du sætter et mål, når det mål er udført, så... Nå, vi skal videre. Ja. Så er du bare, kan man sige, ikke? Du vedligeholder, og du fastholder hovedet. Du er bare, vi skal videre til næste interesse. Prøv nu bare at tænke på, at hvis jeg holder fast i det samme år, så begynder det at blive fucking kedeligt. Altså, jeg kan huske, da jeg også... Altså, jeg spillede jo i Langeskov Idrætsforening. Jo. Ja. De grønne. De grønnes. Ja. Dem spillede jeg jo for i fodbold, før du gjorde, Ben, ja. Ja, det er klart. Og jeg kan da huske, at første gang, da jeg fik en medalje, og vi var helt nede i de der børnerækker der, så det var altid trøstepræmier. Ja. Vi vandt jo aldrig en ski, jo, men vi fik en medalje alligevel, og så kan jeg ikke spille fodbold mere. Der var gået sådan et halvt år. Og hvad har jeg ellers været til? Jeg har prøvet bord. Nej, det er mig, der har det. Ja, men jeg mener badminton her. Det. Badminton, ja, det har du været til. Hvad fanden har jeg ellers prøvet? Nå ja, jeg prøvede at gå til spejder. Det er rigtigt, ja. Og så... men det gjorde du kun et halvt år eller sådan noget? Nej, et par måneder, men det var fordi, da jeg fik mit første mærke, så var det også det. så det første gang, at jeg det værste er, at du var oprettelsesmærket. Det var fordi, han har oprettet sig i klubben. Nej, det var, hvad det hedder. Det var madlavningsmærket. Okay. Og så var det også førstehjælp, fordi jeg skar mig selv i fingeren. men hos mig, der er det bare sådan, at lige så snart, når jeg får en eller anden præmie, altså en eller anden anerkendelse, ja. Anerkendelse, ikke? Så tænker jeg, nu har jeg prøvet det, nu er det videre. Altså, det var også det samme som skydning. Det var bare sådan en førsteplads. Fedt. Og alligevel, så er der stadig interesse, som stadig fastholder. Det er jo film, kan man sige. Det er kreativt. Det er fordi, jeg kan få en pris nu, jo. Det har du da. Nå, jo. Jeg har fået guldbamsen jo i kortfilms... det burde ligesom være disse kortfilmsfestival. Ja, hvad var det, du sagde, du var klasse B eller sådan noget? Mads Mikkelsen var klasse A eller sådan noget, eller hvad du sagde? Nej, jeg er D-list celebrity. Jeg er officielt dansk D-list celebrity. Skal vi nævne programmet, eller hvad? Ja, altså klasse. Ja. Jamen, lad det blive som en teaser. Ja, så kan det være, at folkene derude de begynder at søge på... Vi kan i hvert fald sige det på DR3. De ved godt, at Nicolaj har med i det program der for et par år siden. Der er fucking memes af mig over det hele, jo. Benjamin, han viste mig i går jo... En TikTok med en anden, der har sagt... det er rigtigt, ja. Men han er overalt på TikTok. Ikke overalt, men han var jo faktisk på et tidspunkt fandme... Jeg kunne kraftigt ikke scroll en dag uden at møde Nicolaj en gang på TikTok. Det var sindssygt, jo. Var det ikke også noget med i starten? Og så har jeg også pigget det, så giver jeg ikke det. Var det ikke også noget med i starten, der var der på Instagram også? På Hemmingsen? Jo. Ja, der var også noget, der kan jeg huske. Men det var også fordi, at... jeg tror det er fordi ham der fra City Boys, Thor Farlov, han skrev til dig jo. City Boys? Ja. City Boys? Ja. Det har du sagt til mig på tidspunkt, du har endda vist mig det. Ham der Thor Farlov. De er jo 2 drenge, altså Anton og Thor. Og Thor, han har engang skrevet til dig, at du var fucking vild. Ja. Det skulle jeg jo. Nej, men jeg tror bare, fordi du siger City Boys, så siger det mig ikke noget. Jamen ham der Thor Farlov der. Ja, okay. Han skrev til dig på et tidspunkt. Ja, det gjorde han vel. Jeg tror et eller andet sted, når du er færdig med filmfaget, det er når du vundet din Oscar. Mm. Ja. Der er lang vej op der. Han er deeper celebrity, jo.
Ej, jeg skal jo kun vinde Razzie-awarden der, og så Der er så Razzie-awarden. Ja. Ja, man skal stadig op i graderne, kan man sige. Du skal da bare have fat i nordisk film, jo. Ja. Det bliver aldrig sådan noget, jo. Ja. Sæson 2? Jeg skal jo Det er have jo fat i... kraftigt med at sjovt lave sådan en opfølgning. Ja. Og det gjorde de det også jo. Jeg I meget, meget kort omfang. Kan du huske det? Ja, det kan jeg godt huske. Men de sendte det jo kraftigt med 2:30 den aften, hvor det Danmarks Radio... 2:30 om aftenen? Ja, det var DR3 lukket. 2:30 om natten, den dag, hvor DR3 lukket. Nå, Og det var en del af afslutnings... det har jeg sgu aldrig set. Farvel og tak for den her DR3-kanal her. Nå. Jamen, lortet var også 2:30 om natten. Altså, Men altså, man skulle gå ind og streame det. til folk derude, den ligger på DRTV. DR3, ja. Ja, måske. Nej, den ligger på DRTV. Jo, men DR3. Ja, den gør. Jamen, ind under DR3. Det er Ja, bare sådan, at de skal ja. kigge hele... Ja, selvfølgelig. Men så siger vi ikke, hvad det er, men så kan folk selv sige. Men vi har jo også selv Om de kan høre det på din stemme. Ja, Dengang det kan de nok. Jeg er en dreng fra Katmanden af, og så har I hørt det her stemme her. Dengang vi lavede din update også. Ja. Og vi diskuterede, om vi faktisk skulle sige det til folk, fordi du blev med at få ned i kommentarfelten hele tiden, om du var jomfru eller ikke var jomfru. Ja. Så sagde jeg sådan, at nu er nødt til at give klart svar. Og så alligevel ikke. Men jeg tror også bare, at det ved jeg sgu ikke. Ligesom så meget andet det gør. Jeg tror, det begynder at uinteressere mig, når jeg har opnået et eller andet. Ja. Så det skulle ikke undre mig også første gang, at jeg får sex, så gider jeg sgu ikke det mere. Så melder mig ind i en munkekloster eller et eller andet. Eller når du får en kone på, familie og børn på. Nå, jeg smutter nu. Så ser ikke mindst 40 år. Så er det bare farvel, søn. Vi ses aldrig Så er mere. det bare børnebidrag også en led. Ja, du forsøger Nej, det kommer det jo heller ikke til, fordi jeg flytter til et andet land med en ny bankkonto. Nå, okay. Det kan jeg ikke tage. Så er det så spørgsmålet, hvornår vi betrætter at være maskinmester. Det er, når han er udlært. Ja. Så gider jeg det. Så gider jeg det ikke det mere. Så en ny uddannelse eller ny job. Ja, skal jeg starte ud og sejle med Mærsk? Ej, det gider jeg ikke. Så går jeg hen og bliver skraldmand i stedet for. I 2-3 år, så er det næste Du bruger bare lige det SU-klip. Ja, uover endda. Jeg blev evighedsstuderende. evigt studerende. Ja. Altså, det er også en ting også i forhold til, fordi med den interesse. Den perfekte diet. Den har den interesse, Du bliver ved med at snakke om det lort hele tiden. Grunden til, at jeg nævner det, fordi den interesse, jeg har haft før. Sådan 2 eller 3 gange. Ja, diæterne. Ja. Nå, men jeg kan lige komme med en indskydelse. Ja. Hans, var det dit, altså, jeg var aldrig kaldt det, at det er måske en meget god idé. Ja. Fordi et vægttab har det jo aldrig været. Sådan et groft sagt vægttab. Men jeg kan huske, da du begyndte at træne med Niki. Ja, det var også sådan. Det er jo fuldstændig magisk historie, jo. Ja. Nikolaj, han var jo helt op at køre. Det skulle være 1 eller 2 gange om ugen eller sådan noget. Ej, det I var faktisk mere, fast ikke? hver anden dag. Ja. Jeg kan fortælle den. Jamen, det bliver rigtig godt, kan du høre. Jeg kan kaffe. Ja, men det var fordi, at... det var... Hold så kæft. Hver anden dag, der havde vi mig og Niki den tradition om, at vi skulle træne i Fitness World. Og vi trænede jo altid i Nyborg Fitness World. Og en gang imellem, så var vi lidt på landsdækkende ture med de forskellige fitnesscenter og sådan noget, hvorinde vi var. Men vi trænede som hovedudgangspunkt altid i Nyborg. Og det var altid fast hver anden dag. Full body. Og det gik jo sådan set ellers ski godt. Vi kommer ind, og vi melder os ind via de der scanner der. Og så er det første, vi altid skal gøre som fast tradition, det er at bruge en hel time på lædersofaen over i hjørnet, fordi at Niki, han skal altid drikke en hel kan kaffe, og jeg sidder og spiller bilspil på min iPad. Det bruger Det er jo helt vildt, det der. Vi var op i 2 timer, og en time, der så han spiller iPad. Ja. Real racing. Ja, real racing, og jeg spiller det stadigvæk. Nej, men altså, så efter det, altså, vi blev jo kendt i den fitness world der. Alle sammen, de kommer hen og så siger, nå, men god træning. Jo, tak. Og jeg sidder bare og spiller på iPad, og Niki, han skal lige drikke sin kaffe fyldt med alt det der pulversukker der. Og så... Så brugte vi 1 time på at træne sådan nogenlunde seriøst. Og jeg var altid så tilpas.
uatletisk og fed, at jeg aldrig nogensinde kunne formå at lave nogle ordentlige løfter og sådan noget der. Så de der 20 minutter af den times træning der, det har altid været på, at jeg har fået så meget skæld ud som muligt. Så var vi tit i bag, og vi pjatter og pjanker, når træningen den er overstået, og så siger, hvad det her, så på et tidspunkt, så lalgallede vi lidt for mig, så der var en af dem, som der sagde, så Beavis og Butthead, nu stopper I kraften med det homoshow, det jeg siger. Han blev kraftigt med sur, så vi fik en klage. Og så den faste tradition, det er sådan, hvad det hedder, det er jo så hver anden uge jo, fordi vi skiftede jo hver anden dag jo. Der er jo 7 dage på en uge jo. Ja. Men det plejer altid at være den fredag, når vi har trænet jo, så plejer vi altid at så starte weekenden af, ikke også? Og nu har vi jo trænet jo, og så skulle vi så ned i Føtex hver fredag, konsekvent. Og i Føtex, og busstopstedet ved Føtex, det ligger jo knap 300 meter. Ja, max 300 meter, ikke? Ja. Ikke? Og men hver fredag, der købte vi altid et roulade hver. og det fede var, at Nicky, han kunne ikke nå det, men jeg nåede at kværne hele rouladen, inden vi kom til busstopstedet. Det var fast rutine, det 1,5 år, jeg trænede sammen med ham. Hvad så hele ugen? Ej, det var sindssygt, det der. Ej, det var helt vildt. Så hele ugens træning, det var fuldstændig spildt efter den der. Ja, fordi jeg altid skulle kysse en hindbærroulade. Det var sådan der sådan en kilo i sådan en der, eller hvad? Og så der blev fløde og guffer og syltøj. Ej, men derfor. Hold nu op. Det var altså det bedste sport, jeg nogensinde har lavet. Så det var altså i 1,5 år, han har trænet, han har ikke tabt sig. Han har kun sat... Ja, det er nok derfor, jeg er så fed i dag. Fuck, det er sjovt. Det er stadig roulades. Ja, det. Alle de 8 dunke, jeg har, det er sådan 8 roulader fra sidste de mange år. Åh, kæft. Jeg var kraftig med jorden. Fuck, det er guld. Ja. Jeg kan faktisk huske dengang også, da du lavede det program der, at det var din mor, hun lavede mange af de her sundhedsretter til dig, kan jeg huske. Med broccoli og kål og sådan noget der. Ja, det var vores mormor og morfar. Ja, Kålkuren. Hvidkålsuppen der. Og det er sjovt, hvad det var. Jeg lagde ikke mærke til, at du tabte dig overhovedet. Tabte mig 14 kilo på en mund. Det lagde ikke mærke til overhovedet. Det var faktisk, han har godt tabt sig. Synes du? Det kan ikke se ski af det der. Men mig er det jo også væske, kan man sige. Ja, men man kan sige... Men jeg vil lige holde vægten i 3 måneder. Ja, det gjorde du jo. Men det var en vild kur, det der. Ja. Fordi jeg kan huske, at jeg tænkte, okay, men jeg prøver bare, fordi jeg ved, Nicolai, han er meget mere afsted, end jeg er. Ja. Sjovt nok faktisk, i og med, at han altid dropper ting, når han har gjort det. Ja. Men han bliver altid... Jeg har stadigvæk min consistency, for fuck's sake. Jo, altså. Men det har du, og det er egentlig ret sindssygt, fordi at før han opnår tingene, så bliver han ved. Og sådan er jeg jo slet ikke. Altså, hvis det er andet der, simpelthen jeg ikke gider, så gør jeg det ikke. Men jeg tænkte, okay, jeg prøver bare en uge på den kålhue. Fordi du også mente, du kun skulle køre en uge. Og så kørte du 14 dage, og så kørte du så en måned. Fordi du kunne faktisk se, der skete noget. Og så tænkte jeg, okay, men jeg prøver bare at køre en uge. Det smager af helvede til. Jamen, og det værste, det synes jeg faktisk ikke, det gør. Men jo. Nej, jeg synes faktisk, det smager okay. Men problemet er, at man skulle få det som morgenmad, middagsmad, aftensmad. Det var det, der var ulækkert ved det. Fordi en sjældent gang imellem, så smagte det var jo bare en kålsuppe. Ja. Så det var faktisk okay. Men det var vandet hønsekødsbouillon. Og du kunne smage tomatpyréen. Det var fucking ulækkert. Og hvad hedder det, jeg får den jo så med jo. Jeg starter jo så der om morgenen. Får det morgen, middag og aften. En søndag eller sådan noget. Så om mandagen, der skal jeg tilbage på gymnasiet. Får det så til morgenmad, inden jeg smutter også. Og så frokost, ikke? Jeg har kørt i 1,5 dag. Det er jo som et 5. måltid, ikke? Ja. Der sidder jeg og spiser den der kolde suppe jo. Jeg kunne ikke varme den jo. Så jeg fik jo bare en kold, og det skovlede bare rundt i den der balje, Tupperware-balje, eller fanden der. Ja, fordi det var så tyndt. Det var så tyndt. Det var helt sindssygt. Det var tyndere end vand, mærkeligt nok, ikke? Og så fik jeg det så, og lige det, jeg tager min anden bid eller sådan noget, så skal jeg nys. Så det bare
siger der bare sådan, nyser bare kål ud gennem næsen, og jeg tænker, jeg snotter bare kål ud på hele mit skrivebord. I gymnasiet der, og folk de Du havde kål hængende i næsen også, og alt muligt. Jamen, og det røg ud gennem næsen, og så tænkte jeg, det er simpelthen for ulækkert. Og så stoppede jeg efter 1,5 dag. Det var hjernedødt. Hold nu op. Jeg tabte kraften med 0,5 kilo eller sådan noget. Men det gik jo så 2 dage, så var det taget på i væske igen. Ikke? Men, Altså, jeg har det på den måde, hvis jeg sætter for mig for noget, for jeg skulle også ind i sådan vægttab på et tidspunkt for et par år siden, fordi jeg havde taget lidt for meget på af tips og kager, spist for meget af. Jeg har sådan en tanke om, at når jeg sætter mig for noget, så skal jeg også have noget ud af det også, på kan man sige. Så jeg dedikerer enormt meget tid til at jeg kan sige, det får jeg noget ud af det her. Ja. Og det er derfor også mange af de interesser, som jeg stadig vedligeholder, jeg har der er formål, for jeg ved, at jeg får noget ud af det på en eller anden sjov måde, hvor jeg ikke sådan dropper det efter. jo, men det var 3 det. måneder. Altså, Du ønsker jo resultater, jo. Ja, præcis. Det gør alle jo. Ja. Jo, men man kan så sige, men det er jo det fede ved at vedligeholde, fordi man kan jo have det ved mange ting, som du siger, fordi det behøver jo ikke, resultater er fede, men det behøver man jo ikke at have. Nej, det er jo det samme i den klub, der resultater er fede, men det er jo ikke det, vi går efter. Nej. Det er jo formål med hyggen som er vores formål, ikke? Ja. Så det er dedikation af tid og formål med det, kan man sige, men altså, det er sådan, jeg altid har haft det. Ja. Altid. Og det er derfor, jeg har det stadig gammel interesse nu. Og Men du har jo stadigvæk din skydning, jo. ja, det har jeg. Altså, hvis jeg havde også... Ja, jeg gik jo til spejder også i en 10-års periode også. Ja. Ja, det kan jeg godt huske, du sagde. Du gik meget op i det. Jeg gik ikke meget op i det, men jeg synes, det var så med landslejrene. Og vi var både i Norge og Nordjylland og Sønderjylland. Alle mulige steder. Og det var skide sjovt. Altså, der var koncerter og alle mulige ting, man kunne lave som spejder. Ja. Men er der stadigvæk meget af det i dag, eller hvad? Er spejder ikke begyndt at blive sådan lidt ude af mode, eller hvad man siger? De har ikke stadig klubhuset i Kanderminde, det er der stadigvæk aktuelt. Jo. Altså, det er sjovt ved det, for jeg... Og de har et i Langskov gemt op ad bakken på vej mod Langskov skole. Nå, men jeg er ikke i tvivl om, at folk stadigvæk har det, men det er jo ikke lige så udbredt mere. Vel? Det er faktisk sjovt, når du nævner det, fordi dengang, hvor jeg var spejder på landslejren, så sagde til min leder, jeg synes, det var utroligt, så populært det var. Så hvad mener du? Men prøv at se, vi har omkring været for 50.000 på en landslejr fra hele verden, bare sammen i Danmark. Og det var både relativt anstændige mennesker, men også pæne piger også. Synes jeg, det man så, kan man sige, jeg tænkte, hvorfor gider man være spejder? Og så nogle gange, når jeg spørger folk, jamen, det er fordi, det var hyggeligt, det var sjovt, det var bare en oplevelse for livet, på en måde, kan man sige. Men jeg kan også godt forstå jeg ved ikke, om det stadig er populært. Jeg har sådan en kammerat, der stadig dedikerer spejder, der hedder den dag, som jeg startede med tilbage i 2007, mener jeg. Så, men ja, jeg tror stadig det er aktuelt, men det er måske bare mere det skjulte på en måde, kan man sige. Jamen, jeg tror, nemlig, fordi at jeg kan jo stadigvæk godt forstå det sådan på hvad Benjamin siger jo, fordi at mig bliver jo digitaliseret i dag jo. Ja, altså, der er jo ikke mange... Jo, altså, det er der jo. Der er jo mange, der kommer ud, men også, at man stadigvæk kan bevare en eller anden sport i det udendørs, som du også har gjort de der sidste 10 år og sådan noget der. Præcis. Fordi vi er jo kommet over i en overgang, hvor man sidder mere indenfor jo. Ja. Og så om man er indenfor at spille badminton inden i en halv, det er ikke det, jeg snakker om jo. Men jeg nej, det er bare gaming eller sådan noget, ikke? Ja. Jo. Så. Har I noget emne, I vil slutte af med, før vi afrunder, så at sige? Umiddelbart ikke. Nej. Faktisk. Du kan ikke komme med... En anekdote, eller hvad? Ja. Sådan en slutanekdote, det. Det må meget gerne være i relation til det første emne, vi snakker om. Sport. Ja. Har jeg det? Jamen, jeg har jo et par sjove anekdoter, men det synes jeg næsten Morten, han skal have lov at fortælle jo. Nå, okay. Fordi det er jo nok lidt relateret til det også. Du må lave en teaser. Ja, man kan jo lave en lille teaser. Morten, han har jo, ligesom jeg gør nu, ikke spillet på vanvittigt højt niveau i fodbold jo, kan man sige. Og der er faktisk også to sammen også. Ja, vi har også prøvet lige at deltage på det hold der. Ja. Altså, vi har ikke været med på holdet, men vi har været ude med det en gang eller to, bare for sjov skyld, ikke? Men det synes jeg, Morten han skal have lov at fortælle. Det synes jeg er meget sjovt. Ja. Men nej, ellers ikke. Ja. Så vil jeg have det sidste. Vi snakkede lidt om Richard Møller og inden for det første kvarter eller sådan noget, og så kan vi så slutte af med... Du skal vælge om. Screw down the expectations, then you will not be disappointed. Ja. Det kunne ikke være bedre. Det tror jeg faktisk er det bedste. Ja. Vi holder hans ord ved lige ved, og så sige, at jeg får en præmie, så er det slut.
Det kan man godt sige. Og så får du en Oscar for den her podcast, og så er det det. Ja, og så, og er det så er der ikke nogen podcast længere, så lader jeg være med at så sende de næste afsnit ud. Så. Ja, Morten, det bliver slet ikke til noget. Nej, overhovedet ikke. og han kommer her med en halv time. Ja. Nej, men tak, fordi at du gerne vil være med. Ja, og, selvfølgelig. Og det var sgu hyggeligt og sjovt at have dig med. Spændende også. Vi ser mange detaljer med i din sportslige karriere som ung mand, så at sige. Jamen, tak. Og selvom at det ikke blev helt prof, så var du jo hen og snitte og sådan noget der. Ja. Og så man kunne sådan høre det fra sådan en allemandspersons perspektiv, i stedet for de helt store proffer, dem hører vi jo af hele tiden, ikke? Men også mere fra det amatørpro niveau i forskellige ting. Ja. Så det var sgu meget sjovt. Ja, men selv tak. Så vi vil sige tak for i dag. Tak for i dag. Og tak for, at du kan komme. Selvfølgelig.